Sådan noget behind the scenes. Yeah. Jeg har altid gjort det. Jeg er blevet ved med over i den hånd her, mand. Ja, godt. Jeg trommer det. Så interessant er det ikke. Okay. Jeg skal bare gøre sådan. Nej, det er ikke holder det problem. Ja, hold det. Det er væk. Sådan der, så har du bare sådan en for at aldrig. Skal du det? Skal du bare lige spille det? Jeg føler, vi også et bjørnekostyme til dig. Kan det ikke være sjovt, hva'? Ja, jeg vil gerne være sådan en gris. Først skal jeg det bag i. Rasmus, den gris. Nej, men hør bare. Baby! Jeg kommer slet ikke. Jeg kommer slet ikke. Så noget 3D. Det skulle vi jo næsten have med. Er det ikke sådan? Bjørnen sover. Bjørnen sover, bjørnen sover.